Alle nyder et godt bad, både ude og hjemme. Desværre bruger vi i gennemsnit 100 liter vand per bad og store mængder energi på at opvarme vandet. Faktisk udgør brusebadet op til 40% af det totale vandforbrug i et hjem. Og når vi bader ude, f.eks. i fitnesscenteret eller på et hotel, stiger dette tal op til 60%. Det er vi nødt til at ændre på. Vand er ikke længere en ressource, vi kan tage for givet. Vandmangel er en alvorlig realitet. Flowloop har udviklet og sælger nu vores cirkulære bruser Loop, der sparer op til 80% vand og 70% energi, uden man skal gå på kompromis med et godt bad. Og hvis du vil blive ved med at nyde et godt og varmt bad, skal vi ændre på, hvordan du bader. Flowloops mission er netop at reducere vand- og energiforbruget.